Hvis du skal sy et par bukser, så kunne det jo hende, der skulle en lynlås i. Og det at sy en gylp, det er måske lidt en udfordring, i hvert fald når man skal læse en syvejledning. Så nu skal jeg vise jer, hvordan man syr en lynlås i et par bukser eller nederdel på en rigtig flot måde, så vi får lynlåsen godt skjult herinde under og med lynlåsbelægning bagved. Fordi det kan faktisk sagtens lade sig gøre. Det jeg har forberedt her, det er, at jeg lige har klippet et par mini forstykker her. Se, sådan her ser ens forstykker ud, når man har en gylp. Her har vi skridtsømmen, og her har vi gylpbelægningen. Og der er en ekstra del som gylpbelægning, der skal sidde ind under lynlåsen. Jeg har overlukket mine forstykker. Og jeg har en markering her for midt for. Den er vigtig at få formønstret og over på stoffet, hvor vi har midt for i begge sider. Og det jeg vil starte med at sy, det er lige et lille stykke hernede i skridtsømmen. For det vil faktisk være det første, jeg laver på bukserne, mens jeg sidder med sådan to flade stykker. I nogle modeller kan der måske være en lomme, som går ind i en lynlåsbelægning. Så skal den selvfølgelig laves først. Men det er med at få lynlåsen syet, inden man har buksen til at hænge sammen. Så vi starter lige med og sy en lille skridtsøm her. Jeg syr bare herfra og op, og så skal jeg stoppe en centimeter op her. Og det er bare med helt almindelig ligeudsyning. Og jeg syr lige op til jeg når sømmerummet herop og sørger for at hæfte. Sådan her. Så det er altså min skridtsøm, jeg syr. Grunden til, at jeg ikke syr helt ned, det er fordi på et senere tidspunkt skal vi sy benene sammen, inden vi syr skridtsømmen om til bagstykket. Så jeg har bare lige det her lille stykke, for at jeg kan få lavet min lynlås. Så skal vi have lynlåsen monteret på lynlåsbelægningen. Den har jeg her, og jeg har kantlokket den. Heroppe er den ikke overlokket, fordi der kommer linningen henover, når vi skal have linningen sat på. Men jeg placerer lynlåsen herpå, og så skal vi lige have fundet vores lynlåstrykfod. Det er jo da et dejligt rod, vi har hernede. Gå ved, om vi har en lynlåstrykfod. Den var der. Den er ikke ret stor. Her på FAF er det den, der hedder nummer 4. Hvis du sidder med en Husqvarna, så hedder den E. Men lynlåstrykfoden gør, at vi kan komme tæt på vores tænder på lynlåsen. Så jeg sætter lynlåstrykfoden på her. Sådan, at jeg kan køre tæt op ad tænderne. Vi skal have en centimeter fra den øverste kant ned til lynlåsen starter. Sådan her. Og det her er egentlig bare en hjælpesøm, så vi har styr på lynlås og belægning, at de hænger sammen. Så jeg syr ikke specielt tæt på tænderne, det er simpelthen bare for at få de to dele her til at hænge sammen, når jeg skal sy dem over i buksen. Sådan der. Så hænger lynlåsen fast på lynlåsbelægningen. Så skal vi have sat den fast på buksen. Og det her, vi laver nu, det er faktisk en herregylp. Der er meget snak om gylpen skal vende til højre eller til venstre. Men i dag med jeans og det hele, så er det faktisk næsten altid, at folden er til den her side, og åbningen er ind her fra højre. Og det kalder man en herregylp. Så jeg skal have fat i mit midtforhak, og den skal jeg folde i, men jeg rykker lige en 3 mm længere ud mod kanten. Så når jeg folder her, så kan jeg stadigvæk se mit hak, og det gør jeg for at være sikker på at få lynlåsen skjult ind under lynlåsbelægningen. Så jeg har mit hak, men jeg har altså rullet 3 mm længere ind mod den yderste kant her. Og så lægger jeg lynlåsen under. Og så skal vi have lynlåstrykfoden over til den anden side.
sådan her. Vi har også muligheden for at flytte på nålen. Vi kan rykke nålen over, hvis vi meget gerne vil helt tæt op af lynlåstænderne. Og så syr jeg, og jeg har altså mit midtforhak her. Syr jeg hernede langs med kanten. Hernede i bunden, der har vi vores sammensyning, der er her, og den har jeg også ramt midt for. Men der folder jeg også næsten en centimeter fra min sammensyning og ind. Det betyder altså, at lynlåsen bliver skubbet godt ind under lynlåsbelægningen. Og det er så igennem tre lag, vi syr. Vi har lynlås, underfaldet her og lynlåsen, og så forbuksen. Og altså, jeg har rullet den her cirka en centimeter fra mit midtfor og ind. Sådan der. Så sidder lynlåsen fast i den ene side. Og igennem alle lag her. Så skal vi have placeret den anden side. Og jeg lægger nu gyldbelægningen sådan, som den skal se ud, når den er færdig. Så jeg sørger for, at jeg har trukket stoffet godt ud her, fra hvor vores skridtsammensyning er. Og vi kan se nu, at der er ikke noget tegn på, at lynlåsen den titter frem. Den ligger godt helt her indunder. Så der er ikke noget med, at den kommer til at gabe eller kigge frem. Heroppe i toppen, der skal jeg så folde præcis i mit midtforhak. Fordi det her er nøjagtigt midtfor, fordi ellers så vil vi ændre på livvidden, hvis ikke vi folder i midtfor her. Og så skal hakket jo faktisk, eller markeringen, ligge oven på den anden markering. Så jeg har mine to midtformarkeringer her, sådan her. Og jeg har det her godt strammet ud. Så har jeg egentlig placeringen for min lynlås. Nu skal jeg så ind og have fat i den, så jeg vipper op her. Og jeg holder stadigvæk mit greb herop, så stoffet ikke flytter sig. Sådan her. Og så tager jeg fat i lynlåsen, og belægningen her på venstre side, tager jeg fat sådan her. Og så skal jeg så sy lynlåsen fast hernede igennem. Og her igen er vi ude i det her, det er bare en stikning for at holde tingene på plads. Det er ikke noget, der bliver synligt. Husk alle mand, nu er jeg jo gammel industrisyr og bruger ikke knappenåle, men det er selvfølgelig tilladt at sætte knappenåle i. Men det er meget vigtigt, at man holder punktet både i toppen og bunden, for at det ikke skrider fra hinanden. Sådan der. Så har vi altså nu lynlåsen, det hænger sammen. Når vi kigger ind her, så har vi åbningen. Og når jeg folder i mit midtforhak, og det ligger over på mit andet midtforhak, jamen så kan vi se her, det ligger fuldstændig pænt. Der er ikke nogen lynlås, der er på vej til at kigge frem. Den bliver godt skjult herinde under. Så skal vi have lavet pyntestikningen. Og man kan selvfølgelig, fordi der er mange, der har svært ved at få det her sving ordentligt lavet, så det er selvfølgelig tilladt at lave en skabelon, tegn op med kridt, hvor det er, man skal sy. Det vi skal huske, det er, at vi er nødt til at bryde sømmen, fordi vi skal forbi vores lynlåsbelægning. Hvis jeg startede med at sy hernede igennem nu alle lag, jamen så ville jeg altså ikke kunne åbne min lynlås, fordi så syr jeg fast ned i min lynlåsbelægning. Så den første del af stikningen, der skal vi folde lynlåsbelægningen her til denne side. Sådan her. Og vi kan fint sætte vores almindelige trykfod på igen. Og igen, jeg tjekker lige midt for, og midt for ligger over hinanden. Og jeg skal ikke spekulere på lynlåsen. Den har vi syet fast herinde under, så den har vi styr på. Så jeg skal bare koncentrere mig om at lave en flot stikning.
sådan, jeg er sikker på, at min lynlåsbelægning, den har jeg fået foldet over til denne her side. Og så kører jeg en lige stikning. Lige herned til, hvor svinget skal starte. Og så bryder jeg sømmen her. Sådan her. Så nu hænger lynlåsen altså fast, og den har en pyntestikning. Og nu skal vi så have lynlåsbelægningen sat fast ned i bunden. Så nu folder jeg belægningen tilbage. Og så skal jeg så lave det sidste sving. Og det er sådan lige, hvordan det ligger i fingrene. Jeg kan bedst sy den nedefra op, så rundingen her, på en eller anden måde, så føler jeg, at jeg får det bedste sving. Det, der er vigtigt, det er, at jeg starter lige her, hvor min skridtsøm er sluttet. Her skal jeg starte. Og det er vigtigt at starte vinkelret ud. Hvis man starter med en skrå spids op, så har vi allerede ødelagt det flow i den bue, der skal lave. Så de første sten, de skal ligge helt vinkelret ud herfra. Og jeg har altså nu foldet min belægning tilbage, så jeg har et lag mere hernede, når jeg syr i. Og så simpelthen lige de første sten lige vinkelret ud, og så kommer svinget så rundt her. Og som man selvfølgelig har muligheden for at tegne op. Og så simpelthen op, så den lige møder sømmen. Sådan der. Så fik vi lavet et fint sving her. Og nu hænger det hele sammen. Så vi har lynlåsen liggende herinde under, godt skjult. Selvom vi har en skrige koboldblå lynlås i her, så er der altså ikke noget, også selv når topmaven kommer ind under, der er ikke noget, der kommer til at kigge frem. Og vi har en fin, flot stikning, og når vi åbner op her, så har vi lynlåsbelægning nedenunder på den måde her. Og så er vi så klar til at skal sætte linningen på. Først selvfølgelig nogle sidesømmer noget. Men nu har vi et fint resultat, fordi vi har arbejdet med et plan stykke her. Her kunne vi udvide med en ekstra pyntestikning eller eventuelt transer, som vi har lavet det her på. Og her er der dobbelt stikning, og så lavet transer henover der, hvor man bryder sømmen. Så fat mod, det er faktisk slet ikke så farligt at sy en gyld i et par bukser. God fornøjelse.